på cykel og high-five. Prøv lige at se min nye smørmsød. Hvad laver du? Og både... Hvad laver I? Vi har vist rigeligt af Jeg spiller computer. Vi skal ikke have mere, hvis det er mig, der bestemmer. Det er det ikke, mor. Nej, det har jeg forstået, Laura. Det er det ikke, mor. Der var lige en med for. Der var en med på lytteren derovre. Ja, I spiller. Skal vi det der? Den der kjole og den der. Den der. Jeg går bror. Og måske kan man så. Ej, kom lige til. Nej. Sådan der. Nej, prøv lige at det er space. Space, mand. Sådan lidt mere. Jeg synes, den er langt bedre. Det er på landet, må det være. Det er der nogen, der hedder. Dem der, de hvide der. Må jeg se?